Kijk, ik ben dom. Ik ben skate. Jeg tror bare, jeg kan begik selvmord. Jeg tror, han blev dræbt. Dræbt? Prøv at tænke, hvorfor ville nogen af med Mads? Det var der vel ingen, der ville. Han var jo ret populær. Er I okay? I ved jo godt, vi bare er gode venner. Hey, lad mig lige låne Ja, hvad skal du bruge den til? Skynd dig!